Dialogmøder med foreningerne, hvad går det ud på? Jamen det går ud på, at vi skal jo være i dialog med hinanden, og det skal vi om, hvordan vi kan understøtte, at der er nogle gode muligheder for at have nogle fællesskaber, for at gå til nogle aktiviteter også. Hvis der er nogle sociale problemer eller andet, at man så får den hjælp, man skal have. I har jo holdt lignende møder før. Hvad har de lært af møderne? Jamen vi har jo haft dialog om ting, hvordan vi ser på tingene. Nogle gange har vi været uenige, men oftest har vi jo faktisk været enige. Der har været konkrete initiativer, vi har undersøgt, og jeg tror også, i dag kan det forhåbentlig også blive konkret med ting, vi så kan sætte i gang og kan gå videre med. Så jeg synes, det har været med til at styrke båndet og styrke velfærdssamfundet og foreningslivet også i den her del af Aarhus. Hvordan kan man styrke samarbejdet blandt foreningerne også? Jamen, der er jo meget. Jeg tror jo, en del af det er jo, at vi skal have nogle faciliteter, vi skal have nogle idrætstilbud. Så har vi også de støtteordninger, vi nogle gange har. Hvordan kan det være, at I har sat fokus målrettet Gellerup for at holde lignende møder? Jamen, det er jo ikke nogen hemmelighed, at Gellerup også er et område, hvor der er mange, der har det svært, hvor der er mange, der har brug for hjælp. Der er også diskussioner om demokrati og mange andre ting herude, og hvor det at have et aktivt foreningsliv, det er jo en naturlig del af demokratiet, og det er det jo i mange dele af Aarhus. Jamen, jeg er her i aften for at vise den samarbejde, der er omkring i Gellerupparken og rundt omkring i Aarhus. Mit mål er at se, hvad jeg kan bidrage med som en del af afdelingsbestyrelsen. Og samtidig er jeg også meget foreningsaktiv, og jeg har en hel del bag omkring mig, en god platform. Så jeg vil tilbyde at komme med min råd og vejledning i forhold til, hvordan vi kan finde et bedre samarbejde og integration her i området. Har du nogle konkrete idéer til de rådmænd, der kommer? Altså ja, hvordan samarbejdet skal styrkes. Det er det, jeg sådan tænker mest på. Fordi at det er et meget skrøbeligt, og plus at vi er centrum for alt fokus. Så det er derfor, det er vigtigt, at vi skal lykkes. Og jeg har nogle konkrete idéer til, hvordan vi kan forsøge at gøre det bedre og styrke det, og holde sammen omkring og forbedre området, og for beboerne også selvfølgelig. Du vil have penge til en forening? Ja, til vores bytesmødre og kohuset og de andre foreninger og sådan noget. Ved du, at de har en sum penge, som I kan få? Nej, det er det, jeg ikke kan svare på. Det er det, du håber på? Det er det, jeg håber på, ja. Held og lykke. Ja, tak. Er vi i dialog med foreninger? Hvor vigtigt er det? Det er rigtig, rigtig vigtigt, fordi at vi kan som kommune, byråd gøre nogle ting, og borgerne kan også gøre nogle ting. Men jeg tror, at vi sammen kan samskabe og kan gøre tingene meget bedre ved at tænke sammen, og ved at prøve at finde nogle fælles løsninger til nogle af vores aktuelle udfordringer. Det kan for eksempel være noget her i de socialt udsatte bydele. Hvad har I lært af møderne indtil nu? Jeg synes, det har været rigtig konstruktivt de sidste møde, vi har haft med foreningerne. Der kom nogle konkrete ting, som vi har været inde og kigge på, og vi har også givet nogle besvarelser på de spørgsmål, der er kommet. I det hele taget mener vi, at det er jo rigtig vigtigt også, at afstanden mellem politikere og borgere ikke er stor, og derfor er det også vigtigt, at man kommer i dialog med borgerne. Har du fået nogle konkrete forslag i forhold til kultur, som du er ansvarlig for? Jamen, der er jo ingen tvivl om, at det, der også bliver savnet, det er jo også, at der også kommer noget, at man prøver at udvikle, publikumsudvikle i forhold til, at borgere, der deltager aktivt i kultur, både som publikum, men også som udøvende. Det er noget, man hører folk snakke om her, men det er jo en helt anden ting, det er jo også i forhold til, at der er jo rigtig mange ildsjæle og foreningsfolk, som gerne vil have nogle bedre rammer og faciliteter, så de kan lave mange af de aktiviteter, som gavner mange af de lokale, der bruger. Det er rigtig interesseret i det også at høre på, hvordan I tænker, og hvordan I tænker vi i Aarhus Kommune. Og nu tænker jeg Aarhus Kommune som byråd, fordi vi er jo alle sammen, som sagt, Aarhus Kommune. Hvad vi også kan gøre, og hvad I tænker også, at vi sammen kan gøre for, at vi kan udvikle mere af de positive og mindre af det, som er usundt, og som der ellers er meget fokus på.